alle sammen, rigtig hjertelig velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til en video. Igen i dag, som I nok har set på overskriften, så bliver det her en hashtag back to school Kristine. Hvad jeg putter i min taske, og hvis jeg har nogle idéer og sådan noget, så ja. Det første jeg lige vil vise, det er min taske. Den ser sådan her ud. Og så den deler op i to rum her i forlommen, og så er der et stort og en, jeg kan tage ud til min computer. Yes, den kommer nok ud med det samme, og så har jeg bare min iPad i den i stedet. Yes, lad os starte med nogle af de store ting. Det første, jeg vil have med, det er min kalender. Fordi jeg gør lige det der med at skrive i den, og... Yes, skrive i den, og... Alt sådan noget dejligt noget, og... Ja. Yeah. Jeg har allerede skrevet lidt i den. Fordi vi jo... Nej, der er august, så der står lige sådan, hvad jeg har lavet den første og den anden. Jeg skal lige skrive på, hvad jeg har lavet sådan. Jeg skriver sådan noget, hvad jeg laver de forskellige dage, så... Yes, det her jeg godt lige at gøre, og jeg går lige sådan at skrive ned i løbet af dagen også, og sådan noget, så... Ja. Den næste store ting er min... Elsa og... Olaf... Anna! Der var den sgu! Elsa og Anna... Et ringbind. Med Frozen, som I nok kan se. Og så inde i, der er sådan noget... Last, jeg sidder sat i. Og så er der noget lineret papir, noget ternet papir og nogle plastiklommer simpelthen. Det er så godt at have sådan noget. Så har jeg mine post-its. All of my post-its, fordi jeg gør lige det der med, hvis man lige har en lille besked og sådan noget. Jeg skal lige huske, når jeg kommer hjem, så skal jeg lave det her. Og skriver det altid på en post-it, og så hænger jeg det. Lige snart jeg kommer hjem, så hænger jeg det op et eller andet sted. Det er lidt forskelligt, hvor jeg hænger det op. Nogle gange kan jeg hænge det op på et skabe og sådan lidt. Lidt så højt ligesom. Husk det. Så har jeg min kreative mappe. Og ja, det er et fag, vi har på vores skole. Og jeg laver en hel video om kreativ. Så ja, det er egentlig bare den mappe. Så har jeg min mappe til min andre fag. Så hvis jeg får løse papir. Hvis nogle løse papir ikke lige aner, hvor jeg skal af. Og hvis jeg ikke lige gider til at hente min... Den der kommer nok længere væk med min mappe. Men ja, så står alle fagene der til at proppe i. En gang spørger sådan noget, man får dem putter også der, fordi så har jeg styr på det hele. Den næste, det er min notebook fra sidste år, da jeg har skrevet alt muligt eksamensrelateret i det, så tænker jeg, at jeg kan sgu godt genbruge den, for så meget har jeg heller ikke brugt den. Der står lige en masse citater her foran, og så er der egentlig bare alt mit fag, så det er ikke så spændende. Der er f.eks. et citat, hvis bedre er muligt, er godt end godt nok. Det kan jeg godt lide, det citat. Den næste er sådan en bag. En mini iPad ting, hvor jeg har mine passer. Og min lommeregner. Og min vinkelmåler. Og så er der lineal ude på den anden side. Dem har jeg faktisk to af og sådan noget. Så. Yes. Jeg kan godt lide at have matematik sådan samlet sådan noget her. Jeg ved ikke hvorfor. Det synes jeg bare er ekstremt hyggeligt. Den næste jeg har, det er... Clips, fordi... Why not? Jeg kan godt lide at have clips med. Sidste år, der brugte jeg ufattelig mange clips. Så jeg er godt opgraderet i år. Så det næste, det er mit penalhus. Meget interessant. Der er noget viskelæder, og noget blyant, og nogle farver, og nogle highlighters. Overstregningstusser. Så, ja. Yeah. Det er egentlig bare det. Og altså, nu har jeg ikke nogen særlig stor skoletaske. Så jeg skal ikke have sådan noget som computer med, da min computer er rimelig meget fucked og gået rimelig meget i stykker af, at jeg har haft den med. Så det eneste, jeg har med, det er min iPad, fordi jeg har sådan noget ekstra undervisning, så der skal jeg bruge den. Ja. Men hvis I vil have noget at vide om sådan ekstra undervisning, hvordan det sådan er at være ordblind, fordi jeg nemlig, det ved jeg ikke mere for sagt, one fact about me. Jeg er ordblind, så hvis I godt vil have noget at vide om, hvordan det er, og hvor besværligt det gør det hele tiden, så må jeg meget gerne skrive det ned, og så vil jeg rigtig gerne lave det til jer. Så vil jeg bare sige, husk, kommentere, abonner, like, og så håber jeg rigtig meget, at vi ses igen i næste video. Hej hej!